Hej og velkommen til endnu en 10 ting i Minecraft Og i dag der er det simpelthen 10 ting som du nok ikke vidste i Minecraft Og jeg vil lige sige at sidste video fik virkelig meget support Jeg er virkelig glad for det Vi ramte sådan næsten 20 likes i under 24 timer Og den er næsten op på 30 likes øh, hvor jeg recorder den her lige nu Så øh, virkelig mange tusind tak Lad os se om vi kan få over 10 likes på den her video Det kunne også være virkelig sejt det er faktisk også et kæmpe tal i hvert fald for min kanal uh, I hvert fald så vil jeg bare sige At uh, I skal nyde den her video Den var også virkelig sjov at lave igen Og smid et like og skriv en kommentar Hvis I gerne vil have at jeg skal lave flere af de her slags videoer Fordi de er simpelthen også virkelig sjov at lave Den første ting på listen er At hvis du får Resistance 5 Så er du faktisk udødelig Det vil sige at TNT Kan ikke dræbe dig Prøv lige at tjekke det her Woo! Er I klar? Jeg har Resistance 5 Bum og bum og jeg har mistet ingen liv Ikke engang fall damage kan få dig til at dø Det eneste du ville kunne dø af, det var hvis du faldt ned i Void Så øhm, lad være med det, det er nok det eneste Nummer 2 på listen er, at hvis der er en blok over en kiste, så kan man ikke åbne den Men hvis man hover blokken, så kan man simpelthen godt åbne kisten Det er mega sejt Nummer 3 på listen er simpelthen noget jeg synes der er virkelig sejt det er at hvis du bruger den command der står på skærmen lige nu Så kommer du simpelthen ud til borderen Altså inde på verdenen Og du kan ikke smadre bloks uden for den her Eller placere nogen som helst Det eneste du kan det er øh, Du kan gøre det indenfor Men du kan ikke på nogen måde komme ud for borderen her Så hvis du er inden for borderen Så kan du simpelthen ikke komme ud Den eneste måde det er at hvis du bruger game mode 3 Så kan du godt komme ud men det er simpelthen den eneste, og du kan ikke rigtig bruge det til noget. Og jeg tror godt, man kan finde det i en rigtig verden. Du skal bare gå meget langt. Nummer 4 på listen er simpelthen noget du kan bruge i din helt normale Minecraft verden. Hvis du hopper ud fra et sted hvor du kan se at du vil dø, så lige inden du rammer jorden, logger du simpelthen bare ud af din verden og logger ind igen, og så tager den derfra hvor du lukket ud, som det sted du falder. Så du får simpelthen ikke noget fall damage. Så det er simpelthen en smart måde at overleve et højt sted. Har du også det problem med at du simpelthen ikke ved hvor meget liv din hund har? Det kan være at den er lige ved at dø, og det kan være at den har fuld liv. Men der er en god måde til at du finder ud af hvordan Kig på dens hale Hvis dens hale, den er oppe i Gå ud sådan der Hvis dens hale er oppe i luften Så betyder at den har meget liv Og hvis den er nede Så har den ikke så meget liv Så prøv at se her Prøv lige at gå ud der Hvis vi giver den noget mad Bum Så går dens hale simpelthen op i luften Og så betyder det at den har meget øh, liv Og prøv at se Nu hvor vi slår den Så Flytter nu ved det der hjørne der Det er pænt Prøv at se Nu går dens øh, hale nedad Og så giver vi den noget mad igen Kom tilbage og så gør den talt op. Det var meget, det var en meget øh, svær proces. Vil du ikke bare være sød og stå stille? Der er 884.736 måder, du kan lave din seng på. Så øh, der er ikke nogen undskyldning for, at du ikke har lavet en seng endnu. Hvis du trykker F3 og B på samme tid, kan du simpelthen se øh, Monstres hitbox og hvor de kigger hen. Det er faktisk rimelig sejt. Hun, tag ham. Jeps, tag ham. Hvis du navngiver et for Jeb, bliver det simpelthen til Discofor og hvis du navngiver et for Dinnerbone, så kommer det simpelthen til at hænge på hovedet. Hej, går det godt? 3, 2, 1, og mm, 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 mm. Dræb mig. Elan, dræb mig nu bare. Jeg vil ikke leve det her liv mere. Og den sidste er simpelthen, at det er faktisk sjældnere at finde pumpkins, end det er at finde diamonds. Tro det eller være, men det er simpelthen rigtigt. Men jeg vil bare sige tak, fordi I så kan med ud her video. Hvis I kunne lide den, må I smid et like. Og som jeg sagde i starten, så skal I skrive noget i kommentarerne, eller smide et like, for at jeg vil lave flere af dem her. Fordi det er simpelthen det, der gør, der motiverer mig til at lave flere af de her videoer. Og sidste video, den fik virkelig meget support og virkelig mange likes og sådan noget. Så der blev jeg bare virkelig glad og glædet mig nærmest, altså glædet mig virkelig meget til at lave næste video her. Så i hvert fald, så vil jeg bare sige tak, fordi I sad og kiggede med, og vi ses til næste video. hej! hej.